Det der replay, og så sætter jeg den i gang. Og så ved at bruge de der gennemvejstaster, så kan du gøre sådan, at jeg kan vise dig to klip, jeg lavede her. Så kan jeg sende dig sådan en. Det er en gigabyte. Ja, det er også i hjernet god kvalitet. Hvad siger du? 100 gigabyte. Fylder den lige. Ja. 100 gigabyte, eller hvad siger du? 400. Den ene. Godt, skal vi se. 400 den ene. Og så er fyldet en, og jeg filmer det fra ham ved Guttens. Jeg synes, at jeg fylder 700. Ja. Hvorfor? Spil.